engang en mand. En mand ved navn Jakob. En mand, der dagligt kæmpede. En mand, der dagligt led. Men ikke med kærlighed, men med kærlighed til bønderne. Og når han tog på arbejde, var det med et formål at få dem til at forstå, at kaffen skulle smage godt. Og der var intet, der kunne stoppe ham. Og han kunne finde sig i meget, men en ting kunne han ikke finde sig i. Og det var det lort af en omgang kaffegrums, der i månedsvis var landet i hans kop. Og de troede han kunne nøjes med en stunt, men Jakob krævede mere. Han krævede silkebløde kaffer. Han krævede kaffer, der var stærke som hans vilje. Og han krævede kaffer, der var episke. Og det fik han også til sidst. Og jeg ved godt, at I tænker, det er bare en kaffemaskine. Men nej, det er mere end det, og jeg skal fortælle jer hvorfor. For kaffen er flydende håb, morgens sortklædte frelser. Og Jakobs sejr var en sejr, ikke bare for ham, men for alle. For alle, der nogensinde har kæmpet mod systemet. For dem, der er imod filterkaffe. Og for dem, der aldrig går på kompromis. Og når nogen spørger Jakob, hvordan han har det i dag, så breder smilet sig i hans øjne. For den nye kaffemaskine har netop lavet en kop lige efter hans smag.